Det der sker, det er en aften, hvor at mig, min far og min lillesøster, vi ligger og ser fjernsyn. Så vi lige pludselig ser en bil, så en lastbil, en lille version af en lastbil, kører ud på vores mark. Og så stopper personen så op ind i den lastbil og slukker lyset midt ud på vores mark. Og så går min far så ud og tjekker for, hvad der sker, fordi han får selvfølgelig nøje på, og altså, fordi han er bange for, at der kommer nogen, der laver indbrud og så videre. Men så går han ned til bilen og kigger, så er der ikke nogen nede i bilen. Og så tror han, det er min farfars bil, fordi det ligner min farfars bil helt på en prik, ikke også? Så kører han så ud til min farfar, som bor 200 meter væk fra os, eller sådan noget. Så ser han så, min farfar ligger derinde og sover, og der er ikke noget galt med. Så kører han så tilbage igen. Så når han kommer tilbage igen, så ude på vores stuevindue, hvor vi sidder inde og ser fjernsyn, mig og min lillesøster på 10 og 8 år, så står der en mand og glor ind på os, imens min far så kommer frem, og så løber manden. Det var sådan det. God.